Dennis Ritter, du arbejder på TV2, og TV2 er host broadcaster på VM i landevejscykling her til september i Danmark. Hvad synes du, vi står over for sådan i TV-optik, når vi snakker VM i landevejscykling? Jamen, jeg tror, jeg kan tale for hele TV2-sportens vegne ved at sige, at vi står over for måske den vanskeligste opgave at løfte, måske den største udfordring, vi nogensinde har haft. Altså, det at producere cykelløb er jo noget af det sværeste, der findes for en sportsproducerende tv-station. Det er meget vanskeligere end for eksempel at producere et håndboldstævne eller en fodboldkamp i parken eller sådan noget lignende, fordi aktørerne jo til cykelløb selv sagt flytter sig, bevæger sig, og ruten er meget, meget lang. Så det er en svær opgave, og jeg ved, at vi har været nødt til at alliere os med udenlandske samarbejdspartnere, som har erfaring med at producere cykelløb, og vi har fået de bedste, vil jeg mene. Så, og jeg ved også, at ambitionsniveauet er tårnhøjt, så jeg tror, at tv-seerne til VM i København kan vente store ting, og jeg håber det. Jeg vil blive meget, meget stolt af min egen arbejdsplads, hvis vi formår at producere det i Tour de France-niveau, fordi det er jo selvfølgelig målet. Tour de France er de ypperligste til at producere tv, men det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe opgave. Og når du siger en kæmpe, kæmpe opgave, så er der også mange, der har gjort sig tanker om, hvad det betyder sådan brandingmæssigt for Danmark at få sådan et stort arrangement. Har du sådan nogle bud på, hvad det betyder for Danmark? Jeg er ikke ekspert i branding, men jeg kan ikke forestille mig andet end, at det er at værdien af at have VM i landevejscykling i Danmark er kæmpe, kæmpe stor. Altså, jeg ved, at der ved sidste års VM i Mendrisio var omkring 300 millioner tv-seere worldwide. Det tror jeg endda er lavt sat. Kan vi komme op på det niveau, eller kan vi komme højere, og hvorfor skulle vi ikke kunne det? Vi har en fantastisk flot rute, ikke mindst enkeltstartruten inde i det gamle historiske København. Jamen, så siger det sig selv, at så kommer København jo på landkortet, så kommer Danmark på landkortet, så bliver vi set overalt. Og sådan noget har jo en kolossal stor værdi. Vi kan også sammenligne det med, for eksempel, jeg hørte, at Melodigrampriet, da det var i København, blev set af cirka en tredjedel så mange mennesker, altså 100 millioner, og det siger lidt om, hvor stor en begivenhed det her er. Alles øjne vil være rettet, alle tv-skærme, man tænder overalt på kloden, på det tidspunkt i september, vil jo vise cykelløb fra Danmark. Det siger sig selv, det har altså en kæmpe værdi. Mange tak.